Maja. Vi spiller krig. Men du fik det her stik. Nå, down. Hey. Hey. Nå, så er du endelig, var. Efter 3,5 timer med offentlig transport, er du endelig nået til hjertet af Danmark. Hov. Det er en stor dag for dig. Det er i dag, du finder ud af, om du skal blive her det næste halvår, eller om du skal tage tilbage til Varde og bo hos dine forældre, indtil du må søge ind en gang til. Ja. Du må være nervøs. Du er nervøs. Det kan jeg se på dig. Det skal du ikke være. De kan lugte frygten. Ej, det passer. Hov, så er der krig. Så er det fandme krig. Prøv at høre, det passer ikke, hvad han siger. Vi tager det ikke så tungt herude. Hvis du har sikkert prøvet at give hånd til en, som ikke kan give hånd til dig. Eller du har måske prøvet at sige noget til en, som ikke kan sige noget igen. Men det skal nok gå alt sammen. Folk, de er søde og rare herude. Hey Jakob! Hej venner! Hej Jakob. Hvad laver I? Vi spiller krig. Ja. Nå. Men hvis du får jobbet, hvilket du sandsynligvis ikke gør, så skal du være klar på en masse positive oplevelser. Et unikt sted, hvor du kommer ind i en lille bitte boble, hvor alt er godt, og hvor solen skinner hver eneste dag. Du kommer til at stå på en masse psykologiske og fysiske udfordringer, Vil du have et stykke snus? som det her blandt andet kan være med til at hjælpe dig med. Når det så er sagt, så ønsker vi dig held og lykke med din samtale, fordi hvis du kommer ind, Hvilket du nok ikke gør. nej, det kan du nok ikke gøre, så er du kommet det tætteste sted på himlen, du kan komme. Så good luck. Amen. Family
Don't look into the camera, boys. Måske vi skulle... Act natural.